og velkommen til Institut for Bioteknologi. Jeg hedder Karoline, og jeg læser på Civilingeniøren. Og jeg hedder Christina, og jeg læser på Diplomingeniøren. I dag har vi udvalgt et par lokationer, hvor vi plejer at have undervisning, som vi gerne vil vise jer. Så følg med. Det her er et af de steder, vi har undervisning. Det er blandt andet genmodificerede organismer, vi laver herinde. På Hangevej, og der skal man altså have sin kittel og sine briller på. Det er et af vores laboratorier her. Vi har store og små maskiner til at arbejde med. Test forskellige biomasser af til olie eller tøj, eller test proteinindholdet af, tørstofindholdet, for at optimere vores landbrug. Og vores marker, blandt andet. Herinde har vi også nogle sjove laboratorier. Vi får lov til at arbejde med en masse forskellige sjove maskiner, når man går på bioteknologi. Herinde har vi fermenteringslaboratoriet, hvor vi har en masse bioreaktorer. Hvad har I blandt andet lavet herinde? Fermentering. Hvad har produkterne skulle være? Herinde har vi vækstet gær for at se Crabtree-effekten, hvor de danner etanol og bagefter vokser på etanolen. Mm. Som bioteknolog, så har vi to fredagsbar. Vi har Approximerbar, og vi har Katrines Kælder. Og nu vil vi vise jer Katrines Kælder. Kom med. Katrines Kælder, et sjovt sted at være. Der er masser af andre forskellige ingeniøruddannelser her også. Så der er en masse forskellige mennesker at møde. Ja, man møder altid nogle nye, og så kan man jo altid dele spejlæg, som er vores signaturdrink. Ja. Når vi har forelæsninger, så har vi forelæsninger i både store og små lokaler, og vi har holdundervisning og en masse gruppearbejde sammen. Og det er fedt, at undervisningen er så forskellig, så vi prøver noget nyt hele tiden. Og det er så her, vi en gang om foråret mødes til kapsalasen, hvor folk fra alle studier på Aarhus Universitet de mødes, og det er bare så sjovt og hyggeligt. Det er det i hvert fald. Så jeg håber, at du har nydt vores lille rundtur af bioteknologi, og hvis du er med på at være med til at udvikle morgendagens klimaløsninger og bruge naturens redskaber, så er bioteknologi lige noget for dig. Vi håber, vi ser dig på gangene.